Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag er mit håb kan bygge en bro mellem lærere og dem, der gerne vil forstå lærere. Måske lidt inspiration til, at læreren kan give den tand ekstra, og en inspiration til, at forældrene kan forstå, hvor stort et arbejde det er at være lærer i inklusionstider, hvor der sidder mange børn i klassen med mange forskellige behov. Jeg fortæller en lille historie om en meget, meget dygtig lærer, som kommer ind i klassen og... hun er tysk i 8. klasse, og hun er meget energisk. Hun er virkelig dygtig til at lave undervisningen spændende. Og den ene dag kommer hun ind, og hun starter ikke lige med grundbogen, men hun starter med noget, som er sket i politik, noget vildt spændende omkring Tysklands kansler, og hvad det nu ellers kunne være. Og hun begynder at fortælle det her, og hun begynder at stille spørgsmål. Imens så sidder Rasmus, kalder vi ham, nede i den her 8. klasse, og han begynder at blive nervøs. Det her er forkert. Han elsker tysk, og han vil gerne lære tysk, men det her forkert, hvad har den tyske kansler med tysk at gøre? Der står ikke engang noget om det i grundbogen, og han er forberedt, og han er klar til spørgsmålene. Hjertet begynder at banke på ham, og han bliver stresset. Og pludselig så siger læreren, det her vi lige har snakket om, det stiller jeg lige nogle spørgsmål omkring. Og så siger hun, Rasmus, hvad tænker du? Tænker du, at det er godt med det her projekt, hun har gang i med flygtningen, eller tænker du, det er skidt? Og for Rasmus... Der er fuldstændig panik inde i. Han aner ikke, hvad han skal gøre. Og han siger, ved jeg ikke. Kigger ned og laver noget andet. Gemmer måske hovedet. Og et øjeblik efter går han ud og tisser. Og han er på WC i 20 minutter. Og derud sådan bare trækker vejret. Puh, det var en nemlig tysk time. Hvad skete der for hende den lærer der? Hvorfor holdt hun sig ikke til grundbogen? Og hvorfor gik hun ikke i gang med det, der stod på ugeplanen, de skulle? Og hvad havde det der overhovedet med tysk at gøre? Og efter 20 minutter, så har han måske samlet sig mod til at gå ind igen. Men hans adrenalin kører, og han er på vagt. Hun skal ikke lige træde ved siden af. Da han kommer ind, er hun i gang med grundbogen, og han tænker, pyha. I den klasse sidder der måske 26 elever, måske 24. Hvis vi siger, at der sidder 24, så er de 23 af dem. De tænker, wow for lærer. Spændende er det ikke altid det samme. Spændende, hun lige hiver politik og det, der sker i nutiden ind i undervisningen. For det er jo noget, vi skal bruge til eksamen. Vi skal jo gerne have sådan noget baggrundsviden til eksamen. Hvor er det fedt, vi har sådan en lærer. Hun er spændende. Og så sidder Rasmus og lyder. Og så kan man sige, man kan bruge den her historie til at tænke, se selv, lærerne kan jo ikke tage højde for alle. Lærer, I gør det rigtig godt, når I byder ind med noget for langt de fleste i klassen, er fuldstændig fanget. Man kan også sidde som mor til Rasmus og sige, helt ærligt lærer, hvorfor holder du dig ikke til ugeplanen? Hvorfor gør du ikke din undervisning mere forudsigelig og mere overskuelig, så Rasmus kunne være med? Han har brug for at lære tysk og ikke sidde på WC i 20 minutter. Og det gør han jo også i historie, samfundsfag og geografi. Dansk, matematik, hvad det nu ellers kan være. Så hvorfor kan du ikke blive en bedre lærer? Og så sidder vi der. Jeg er jo selv skolelærer, og jeg er selv mor til børn med autisme, så jeg har begge hatte på. Jeg tænker bare til den her vildt dygtige lærer. Så det du måske kunne, det var at gå ind og skrive på tavlen, diskussion 10 minutter, grundbog, derefter. Bare det helt klare, så ved Rasmus, i 10 minutter må jeg godt melde mig ud. I 10 minutter må jeg godt bare sidde og kigge. Kunne man endnu mere have en aftale med Rasmus om, i uventede emner, bliver han ikke spurgt. Så kan Rasmus måske underkøbet få trukket vejret og bare være til stede i rummet. I de 10 minutter, og bære over med lærerens påfund, og bære over med de andres iver over den her påfund, indtil den rigtige tyske undervisning kan begynde, den i grundbogen, den der var forberedt. Jeg tror, vi kan komme rigtig langt, hvis vi som forældre siger, hjælper vores børn måske til at sige, kære lærer, du gør det rigtig godt, og jeg er sikker på, at det du gør, er det allerbedste du kan, for de her 24 elever, eller 23 elever i klassen. Det vil også blive fedt for Rasmus, hvis vi lavede den her aftale med, at han ikke bliver spurgt til uventede emner. Det er tit en mor eller en far, der skal komme i tanke om det. Læreren kan ikke være ekspert i OCD, ADHD, autisme, angst, hvad det nu ellers kan være, skizotopi, hvad vi har i klasserne nu. Der er måske underkøbet en, som ikke kan høre. Fordi der er rigtig mange børn, der bliver inkluderet med rigtig mange forskellige vanskeligheder. Og læreren kan ikke være ekspert i det hele. Men det kan du som mor og far. Så dialogen skal ikke være, hvorfor gør du ikke? Men kunne det ikke være en, kunne vi prøve det her sammen med Rasmus? Jeg tror, vi vil komme langt, hvis vi begynder at snakke sammen.
Og hele tiden, at begge parter ledte efter, kan jeg vide, hvad jeg også kunne gøre? Måske kunne jeg sætte en lille timer, som viste, at vi har diskussion i 10 minutter. Så Rasmus bare gik på den og tænkte, 10 minutter, det er 4 minutter tilbage, 3 minutter tilbage, 2 minutter tilbage. Måske kan vi mødes, hvis vi tænker, kan jeg vide, man også kunne, i stedet for ind fra lærernes side. Du får mig ikke til at lave det om. Jeg gør det så godt. Jeg er en god lærer, det synes de andre 23. Og hvis moren ikke kom, og faren ikke kom og sagde, jamen du kan jo overhovedet ikke være lærer for en dreng med autisme, når du ikke kan. Prik, prik, prik. Jeg tror, vi ville kunne komme meget nærmere hinanden, hvis vi tænkte positive forslag til løsninger. Jeg håber, at det her kan gøre en forskel.